Svulstige indledningsfanfare af den italienske popsanger Claudio Baglioni. Velkommen her til den 4. finaledag, og den første finale, vi skal i gang med, det er mændenes 400 meter fri. Startlisten, som skrevet i vinter, som Dola, 1500 meter specialisten. Der er altså nu stillet op på mellemdistancen. Kronraget Finne, Antti Kasvio, der jo altså tog verdensmesterskabet på den halve distance 200 meter fri, og som er dobbelt europamester på 200 og 400 meter fri fra sidste år. Kvalifikationstiden nederst til højre. For Tyskland på bane nummer 6. Og så har vi Jörg Hoffmann på bane nummer 7. Der er blevet ændret på banefordelingen i Pier Maria Siciliano fra Italien. Og der var ikke noget. Og bedst fra start. Guldvinderen fra 200 meter, Antti Kasvio fra Finland, efter de første 25 meter. Presset af 1500 meter svømmeren Kieran Perkins fra Australien, der bestemt også kan gøre sig på denne distance, som han viste ved de netop overståede Commonwealth Games, hvor han tog en guldmedalje. Ja, han kan helt bestemt gøre sig, for han har jo 2 gange svømmet på 3 minutter og 45 sekunder, og den sidste gang er her umiddelbart inde ved Commonwealth Games, som har vandt overlegen, hvor han svømmet 3:45,77 og sat 2 verdensrekorder i 800 meter fri og i 1500 meter fri. Og han går også til den allerede på de første 100 meter her. Også Jörg Hoffmann, der jo altså nu svømmer på bane nummer 7, er pænt med, men det er bane nummer 3, Kieran Perkins, der vinder først, og på anden pladsen Antti Kasvio. Ja, og kig godt på mellemtiden, den var 53,96, så det er altså under verdensrekordsplittid, og ikke alene under, det er næsten 7 tiendedele, hvor Sadøje, han gik 54,61, da han satte sin verdensrekord, og Perkins er jo netop kendt for at kunne holde hjem. Han er bange for den finske svømmer Kasvio, som vi så jo vinde 200 meter fri ved at overspurte Anders Holmers og de andre til sidst. Så det Perkins gør for øjeblikket, det er at prøve simpelthen at gå fra de andre, og han er jo en mand, der kan holde hele løbet igennem. Kieran Perkins med en længdes forspring til Antti Kasvio, og på 3. pladsen er det Daniel Loader fra New Zealand. Og mellemtiden her på 1 minut og 51,11 over et sekund under verdensrekordtiden. Så meget tyder på, at vi er på vej mod endnu en verdensrekord. Ja, 1:51,11 er helt utroligt hurtigt. Det er lige så hurtigt som Frans Mortensens danske rekord i disciplinen. Det er helt fantastisk, det vi ser her for øjeblik. Har udklasseret resten af feltet. Der er roligt vand imellem. Der er næsten et par meter ned til hænderne på Kasvio fra Perkins fødder. Og det er stadigvæk Kasvio, der holder andenpladsen, mens Daniel Loader ligger på 3. pladsen. Verdensmesteren Jörg Hoffmann på bane nummer 7. Næsten nærmest kameraet. Den forsvarende verdensmester er helt nede på en 7. plads. Har stadigvæk afstand, Kieran Perkins. 2,5 længde foran Antti Kasvio. Og en verdensrekordstid igen på under på 2 sekunder, mere end 2 sekunder bedre end den gældende verdensrekordstid. Det vil sige, at Eugeni Sadøje verdensrekord fra de olympiske lege i Barcelona på 3 minutter og 45 må være slået. Ikke intet tyder på, at Kieran Perkins går ned. Finland ligger til en sølvmedalje, men finden hårdt presset af Daniel Loader fra New Zealand. 3:16,35 er jo manden, der vil kunne begynde at nærme verdensrekorden til 3 minutter og 40. Han bliver helt sikkert den første mand i verden under 3:45 en historisk tid, og det bliver en utrolig verdensrekord. Kieran Perkins med 20 meter tilbage på vej ind til endnu en verdensrekord, og Finland er ved at miste sølvet. New Zealanderen Daniel Loader er ved at komme op.
Men vi får en flot verdensrekord på 3 minutter og 43,80. En forbedring på 1,2 sekunder af Sasajevs tidligere verdensrekord. Sølv til Finland med Antti Kasvio og bronze til Daniel Loader fra New Zealand. Kowalski fra Australien på 4. pladsen. Ja, Kieran Perkins, der jo mest er kendt for sine imponerende 1500 meter tider, nu også nede her på Perkins her i verdensrekordtid. Ja, så er den sandt at sige også imponerende. I 1989 svømmede han lige på den anden side af de 4 minutter, og så har han altså forbedret den, så han nu er nede på de